I den her video her, der vil jeg gerne vise, hvordan at du kan lave vendepinde i nakken. Og det her, det er jo bare en mikro lille strikkeprøve, og det er ikke en dukketrøje, det er bare en strikkeprøve. Så ja, se med her. Nu vil jeg vise dig lige lidt princip omkring det med vendepinde. Her der har vi halsen, og det her omme, det er midt bag. Og det her, det er foran, og det her, det er ærmerne, og de små streger her. Det er raglandindtagningerne, og det her, det er jo nedefra og op, op fra ærmet, det er nogenlunde det samme, men nu viser jeg lige her nedefra og op. Og det jeg gerne vil med min vendepinde i nakken her, det er at forhøje nakken og skubbe halsen lidt ned. Og jo mere du gerne vil have skubbet halsen nedad, altså herned, jo mere du gerne vil have din hals herned, jo længere herom forbi ærmerne skal du med din vendepinde. Og afhængig af hvor tyk garn du strikker i, og hvor meget du gerne vil have forhøjet din nakke, du kan selvfølgelig ikke lave en dyb udskæring med vendepinde, men du kan godt give den et par centimeter, jo flere gange skal du lave vendepinde. Og her der viser jeg bare et sæt vendepinde, hvor jeg kører hen forbi ærmerne her, for at gøre plads til lidt hals. Fordi det her, det er en lille strikkeprøve. Normalt så vil jeg have minimum 3 sæt vendepinde, og jeg vil have dem alle sammen for det meste, afhængig af hvad jeg vil med min vendepinde, vil jeg have dem heromme på forstykket, sådan så jeg strikker hele vejen hen her. Og så vender jeg, og så forhøjer jeg, kan du se her, fordi der kommer en pind mere, og så strikker hele vejen hen her, og strikker tilbage, og så er jeg her. Og så strikker jeg så hele vejen rundt igen, hvor jeg strikker hen over mine vendinger. Så det var lige lidt tegning, meget flot tegning omkring vendepinde. Nu vil jeg vise dig, hvordan jeg gør. Her der har jeg min sweater, og man siger gerne, at halsen den er over cirka en tredjedel. Altså den fylder en tredjedel af maskerne. Så lad os lige se altså på halsens forstykke. Så lad os se, hvor mange masker vi har. 2, 4, 6, vi har 12. Så det er 4 masker her, og så sætter jeg lige sådan en markør, og fordi at det her det bare lige er sådan lidt uld, så kan jeg godt lige smide maskerne, sætte markøren på, og så få maskerne op på pinden igen, uden de er løbet, tror jeg. Shup. Ej, det havde så været kønnere, hvis det havde været en rundpind, for så havde der ikke været så meget her, der hæv i det. Men det er lige meget, jeg sætter dem lige ordentligt bagefter. Og herover på venstre pind, der gør jeg lige det samme. Sådan der. Op med min markør. Sådan der. Og så bare lige myret maskerne op på pinden. Så kan jeg lige sætte dem rigtigt bagefter. Men princippet nu, det er jo, at jeg er her midt bag. Og jeg strikker frem til min markør. Og så vender jeg. Og jeg har bare sat min markør, for så er jeg fri for at tælle. Og så vender jeg. Og strikker frem til min markør og vender. Og så kan jeg begynde at strikke rundt. Og som sagt, på en rigtig trøje til enten et barn eller en voksen, der vil jeg have mange flere steder at vende. Jo flere gange jeg vender, jo højere bliver den bagpå. Og det er, jo højere den bliver bagpå, jo mere hals skubber den ned. Jo længere omme her du kommer frem til halsen med dine vendinger, jo mere skubber den halsen ned. Hvis du kun har dine vendemasker her om i nakken før ærmerne, så skubber den bare nakken en lille smule op, men den skaber ikke noget hals her fortil. Ellers vil du også være på rundpinden heroppe, men fordi jeg har sådan et meget, meget lille strikketøj her med meget få masker, så strikker jeg rundt på strømpepinden, og jeg har lidt en samling af lidt forskelligt, fordi jeg kan ikke rigtig finde et tyk sæt i den her størrelse her. Der er de samme pinde, for jeg strikker ikke rigtig tyk strik på strømpepinde mere. Der bruger jeg Magic Loop. Jeg er her midt bag. Sådan der. Og så skal jeg jo bare strikke om til min markør her. Og du får jo lydende med af, at min strikkepinde de rammer bordet, og jeg kan jo lige se her, jeg er jo på en omgang, hvor jeg skal have indtagninger her hen over ærmerne, så det gør jeg lige her. Zip. Sådan der.
Det var en forbedret LLS, altså en forbedret slip-slip-net. Så er det indtøjning herover også. Jeg er på mit ærme nu. Det er jo ikke til at se for dig, men jeg var midt bag, og nu er jeg henne over ærmet. Og jeg tager jo ind over min ravland, og nu skal jeg lige se her. Jeg skal jo faktisk nok... Yes, har jeg nok at tage ind med herover? Det har jeg. Så kan jeg lige strikke en maske her. Shup. Det var godt. Og så skal jeg herover, hvor jeg skal lave min indtagning igen. Sådan der. Forbedret LLS. Sådan. Og en ret. To ret sammen her. Og så er jeg nået til mine markører nu her. Og hver gang jeg når til en markør og har lavet min vendepind, når jeg strikker nedefra, så fjerner jeg markøren, for så ved jeg, at den er lavet. Så kan man også ligesom se, at man er i gang. Og nu er det jo en vendepind, så jeg skal vende arbejdet. Og jeg laver en tysk vendepind. Og det gør jeg bare lige ved at gøre sådan her. Så har jeg lavet min vendemaske. Og så strikker jeg vrang her, frem til jeg er ved den næste vending. Den første maske her, den var lige lidt stram, fordi det var den med indtagningerne i. Sådan der. Vip. Og jeg strikker som sagt hele vejen rundt her, og husker mine indtagninger her på vrangsiden ved mine raglandpunkter. Så er jeg ved mit raglandpunkt her, og jeg strikker to vrang sammen her. Sådan der. Og det kan jo være svært at se for pindene, men nu er det jo vendepindene, det handler om. Så det går nok. Så når jeg er herhen forbi den næste, og herhen, der skal have en drejet vrang sammen. Og det er altså sådan noget med, at man skal om at hente det her om bagi. Så derfor så er det jo super nemt med de her strømpepinde her, for dem kan man bare lige tippe lidt. Og så få pinden ind i alle maskerne. Tipper jeg lige tilbage igen. Det gjorde jeg så ikke helt. Nu skal jeg lige have min pinde ind i det hele igen. Sådan der. Og de her drejede, to drejede vrang sammen, det er altså lidt af en ond en. Men det kan sagtens lade sig gøre. Sådan der. Godt. Og jeg gør det samme hen ved den næste ravland markør. Altså to vrang sammen. Så jeg stikker ind i begge masker. Og strikker vrang igennem. Sådan der. Godt. Strikker forbi min raglandmarkør. Og jeg har to raglandmasker her på hver side af min raglandmarkør. Og der vil altid stå, at du skal tage ind til ravland samtidig med, eller tage ud, hvis du strikker op fra. Så, og det er jo, så skal man også gøre det på vrangsiden lige pludselig. Og så er det jo igen den her, hvor jeg lige vender rundt. Man kan også tage en lille pind her til ligesom at hjælpe med. Nu har jeg lige fundet sådan en lidt tyndere hjælpestrikkepind her, og det er bare en udskiftelig pind, og jeg stikker den ind sådan her i maskerne. Ups. Vi så se lige her. Så kan jeg lige lave sådan en lille vender her. Så har jeg lige vendt maskerne, til når jeg så skal strikke vrang igennem den, så er jeg i den bagerste maske. Og vrang kan man jo strikke på mange måder, men jeg synes selv, at den er lidt ond at få igennem her. Så derfor så har jeg jo stukket masken ind, og så trækker jeg ligesom garnet ned om her, og holder det meget stramt, mens at jeg trækker igennem her. Så prøver vi lige at se, om garnet kommer med. Det gjorde det. Der var min maske. Og så har jeg lavet en drejet vrang. Sådan der. Så kommer jeg hen her til min vendemaske, og det er jo det, det handler om. Men når man laver vendepind, så skal man jo også kunne lave indtagninger til højre og venstre på vrangsiden. Og det kan du nu. Væk med den. Vend arbejdet. Og så laver jeg en tysk vendepind. Garnet foran pinden. Bups. Og træk over. Og så har jeg ligesom min dobbeltmaske her. Og så er jeg klar. Og fordi jeg har lavet indtagninger hele vejen rundt nu, så behøver jeg ikke at skal lave nogen indtagninger om lidt. Så nu strikker jeg bare lige rundt her.
Bummelummelum. Over alle masker. Og strikker frem til, hvor jeg har min vendepindsmaske. For det er blevet sådan en dobbeltmaske, som jeg vil vise dig, hvordan jeg strikker henover. Nu er jeg på forstykket og er kommet til min første vendemaske. Det er den her mærkelige klump, der ligger her. Og den strikker jeg bare lige henover. Bubbelubub. Helt ud på spidsen med den. Strik gennem begge lykker. Sådan der. Og så kommer jeg jo til den anden herover også. Se, den ligger lige der. Og herover, der strikker jeg også bare gennem begge lykker, som om det var en maske. Helt almindelig. Altså ikke noget med at strikke den drejet eller noget som helst i den ene side. Bare helt almindelig. Sådan der. Og så er jeg ellers bare færdig med dem. Og så vil jeg lige vise dig, hvordan det så ser ud. Nu er vores strik blevet en lille smule, faktisk to pinde, højere bagpå, end den er foran. Og hvordan vil det så kunne vise sig i en sweater? Det indsætter jeg lige et billede af her, så du har en fornemmelse af, hvad det kan gøre ved din halsudskæring. Noget af det, som jeg især ser, at folk har problemer med, når de strikker en raglandssweater, altså en sweater med de her klassiske indtagninger her, der er strikket rundt, enten nedefra jeg op, eller opfra jeg ned, det er, at de har et problem med, at den sidder helt heroppe i halsen, eller nærmest helt herop, uden at det er med høj hals. Folk har problemer med ligesom at få en halsudskæring på. Og i strikkebootcampen 2019, Rock din Ravland, der lærer jeg dig, uanset om du strikker nedefra op, eller opfra ned, så længe det er en ravland, det kan også tilføjes til almindelig rundt bærestykke, det der på engelsk kaldes yoke, så vil jeg vise dig, hvordan du kan lave halsudskæringer. Enten en rund en som her, hvor vi har strikket halsudskæringen, eller en, der bare sidder sådan her, der er lavet med vendepinde, eller en V-hals, eller en flot bådudskæring. Det kan du alt sammen lære i strikkebootcampen. Og jeg lukker for tilmeldinger den 27. september 2019, og så er der altså sidste chance for at komme med på strikkebootcamp 2019, Rock din Ravland.